Her er historien om de 3 små fisk, men den tredje døde, men så er der de 2. Ej. Her er historien om de 2 små fisk. Den ene pruttede på den lem. Og den anden sagde rap, og den anden sagde prut. Bimmelem. Og den anden lavede bimmelem. Bum bum. Bummelum bum. Lavede bummelum i bukserne. Og den ene spiste en CD. Og den ene sagde til den anden, hør du tager al opmærksomheden. Dan, dan, da. Hvad skal du lave? Hej. Ja. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg tisser. Du. Vil du være med? Ja.